Okay. Jeg vil ikke rende rundt og lege politi her, men der er ingen muligheder for udluften. De vinduer kan ikke lukkes op. Så måske kunne det være en idé, lige mens vi spiser, at det kun er mig, der ryger. Men ellers vil Ole Torp skal have sin cigar frem, og ja, du ryger også, Ole, det er flot. Altså, man styrer det selv, men det bliver tæt hen, hvis vi starter op med at ryge en karton hver nu. Så lige mens vi spiser måske, og så når vi begynder at danse og fri mikrofon derom, så kan vi ryge ligesom vi vil. Altså. Men lige her et par timer, så kan man lige nå sig selv udenfor. Så det. Jeg vil selv starte med at ryge nu. Okay? Godt. I går i gang med her. Godt.